I will buy deal and face and mid instantly. Oh, oh my god. So toxic. No, it's for luck, bro. It's for luck. Now I get one D here. It's easy. Yeah, look. I said nice. It, man. One connected. To be. Jeg missede ikke et skud, Mathias. Han er hovedsynlig. Vi slår en bier i helset. Så kan jeg se dem ikke midt. Pas. Lad os høre. Ude B. Død B. Jeg holder B gang. Kommer noget. Hold min kort. Hold min kort i en eller anden. Ja, jeg har den. Ruller mig ned. Ja. Der er kun en. Jeg piker kun. Jeg måler bilen her nu. Han hoppede tilbage top midt. Jeg slisk på dag. De løber tilbage B gang. Patrick, kan du rotere? Jeg spiller B lane. Jeg rotere. Jeg kan spille close low. Jeg holder kun. Jeg pusher B gang. Anden er kun nede i kun. Ja. Jeg er inde B gang med P. Hold lige busvindue. Ja. Jeg har early info B. De flasher kort. Er der nogen der har et øje på dem? Jeg er inde slope. Du er kun anden med kun. Bombe. Jeg er selv nu er der. Ja. Bombe. Jeg kan komme op. Kan de job? De kan gå bænk, ja. Bænk, kan du bænk? Jeg har det. Jeg går ud kort. Er der vi har der tæt? Han skal flasher kort. Skynd dig frem kort. Ja. Hvad skal vi om? En kun. Bombe død! Bombe død. Jeg flasher kun og peaker. Jeg tager næste. Han er bombe. En ned af kon, og en bænk! Bænk! Hvor er I syge, drenge, søst! Nice comeback, guys! Let's fucking go!